Hej YouTube, jeg hedder Nikolaj med mit Minecraft. Minecraft navn er Nico826b. Jeg er anonym her. Jeg har ikke spillet Minecraft så lang tid. Lang tid. Men Niels, der må han have spillet pænt lang tid. Er du død? Og Niels, skal vi aftale, at vi ikke må dø mere end 10 gange på. Jeg lige ved. Det kommer an på, om vi dør, og vi skal finde hinanden. Men ellers så nej, så bliver vi ikke til kage. What a surprise! What a surprise! Ja, det kan jo lige gøre sådan sammen. Vi har nogle pligter, ikke? Og jeg er stor fan af Kællemænd 812. Og Niels han er fan af. Ja. En træøks. Sådan. Jeg laver lige en pickaxe. Skal du have en? Skal du? Ja, så langt væk som muligt for sporen. Ikke? Jo længere, jo bedre. Ja, Niels. Nu har du i hvert fald fået en pickaxe. Det er helt vildt. Ja, det var noget med 10, fordi min mor absolut skulle afbryde. Ja, det var ikke så smart. Jeg har også sagt, at hun skulle holde op, men du står ikke bare ved at stoppe. Nielsborg, hvor skulle tage. Ja. Nakken. Har vi ikke noget fisk? Eller godt. Ja, han gør det. Ja, det kunne han sgu ikke engang. Fordi han er sådan og vi spiller 1,2, hvad? 1,2,5 eller ja, det gør jeg. Det skulle blive fejl. Eller bare. Ja. Hvad fanden det sgu? Tror du den går hele vejen rundt, eller så skal vi nok. Jeg har kun 2, og man mister en i mig. Dør du? Du er død. Tror jeg også godt. Vi må finde en gris. Også kan du ikke engang se mit navn? Og der er vi ved en strand. Fedt. Ja, den kan jeg godt se nu. Og vi må ikke dø for mange gange, det har jeg også sagt. Men, ja. Og jeg, Niels, vi filmer, skal vi sige, 14 minutter. Ja, så stopper den af sig selv, ikke? Vi filmer bare indtil vi ikke kan med. Niels, vi må finde noget mad. Kan man godt tage lidt dem her? Lav lige en workbench. En båd så. Jeg var lige en crafting. Ja, også danke. Niels.
Så sejler vi op bagåen. Jeg tænder sand til vinduet, jeg er i båden. Og vi sejler over til en anden ø og håber formodentlig, at der er noget mad. Vi kan selv se, at det svinger ikke lige så godt. Men mit skin, det har jeg selv lavet sammen med Niels. Vi laver selv vores skin. Ja. Så sejler vi op på øen. Hvor blev du af? Den sejler vi bare ind på. Og er det Oscar? Der er der ikke nogen ø. Nej, vi er for tæt på skoven. Vi er for tæt på skoven. Hvad sker der? Hvor fanden er det? Ups, så band. Det var ikke med vilje, det må jeg undskylde. Det er det godt. Det er dem med en lille ø. Til her altså bare. En kylling. Niels. Den kan jeg lave mad ud af. Kylling. Og væk, Niels, det er min. Nej, vi får tæt på skoven. Vi er på... Det er fordi, du falder ind i et eller andet. Er det ikke? Min kylling, du holder bare fingrene væk, du gør. Du har fået en pickaxe, ikke? Niels, der er jo lige det der sten, som vi kan lave en ovn. Jeg tror snart, der kommer creeper. Og den slags. Ja. Altså, det er en fin lille... jeg vil ikke bo her. Der er græskar. Vi plukker ikke. Og det skal hedde Oscar. Hvor er det? Der er mange mennesker. Så creeper. Hvad skal vi lege? Ja. Nu er creeper. Spring da. Der er en skade af. Måske. Faktisk. Det er jo det skade. Niels skal tage snart, der kommer en zombie. Jeg har jo lavet en ovn.
Heroppe. Så laver jeg lige noget stegt kylling. Ja, Niels, vi stikker for mange. Vi har 2, så kan vi få en hver. Det er aftensmad nu. Kan du? Bare nak, hvis du kan. Ej, den gør Niels, det må bare ikke ske. Niels, så er der aftensmad. Er det mad? Der er mad, Niels. Ja, er du klar? Er du klar? Nu gylper jeg. Er du klar? Ja. Jeg har lidt hjælp skulle få det. Men jeg tror, du døde ikke. Hvor den der... Niels, op det der kul, mand. Du dropper vel nogle fakler til mig. Niels, tag de der svampe, så laver vi en suppe. Så finder vi 2 forskellige svampe. Og 4 minutter. Hvor mange tror du, vi laver i dag? Vi laver nok kun 1 i dag, og så spiller mig og Niels bare lige. Så er vi klar til næste episode. Det kan være, at vi lige skal have noget mad, inden vi går i gang med næste. Enderman, er du ved at nakke den her Enderman? Lad være med at kigge den i øjnene. Har du set den? Men ellers så tager vi kun til shop for sikkerheds skyld. Altså, hvis det er så nødvendigt. Ellers så dør vi bare. Og vi vil ikke dø i det her. Vi vil ikke engang dø. Giver du at droppe noget kul til mig? Har du lavet fakler? Vent. Niels, sæt lige det der, så man kan gå til. Arbejdsbord. Ja, jeg laver bare selv lidt. Har du ikke et crafting table? Godt, jeg har 2 fælde. Nej, crafting table. Booty. Men når jeg sejler, så går lige så fucking fuck. Vi nakker alt det, man kan lave mad ud af. Har han nakket den? Godt så. Mangler du? Nej. Bare den her lort på mig. Måske skulle vi bare svømme begge to. Fuck, det er dybt her.